Kjellert ser på jagt efter Lubjanic. Det er et godt træk. Den rent georgiske udvikling af Lubjanic. Og så Rodic. Ja, tanken er den rigtige med at styre forstyrret Vellenbo. Og her bliver han så sendt afsted. Lubjanic. Godt første træk indenom. Rigtig godt af Georgian. Lubjanic lægger til rette for Rodic. Eller er det Convoy med højre i mål? Det er Convoy, der scorer til 2-1. Det er sin første berøring. Bortset fra 1-0-målet, de har scoret, Randers, så virker det som, at den her øvre tredjedel er for ikke, men lad os lige se Baskin Kadri. Øj, det her så godt sat ind. Har Johnny Kauko, har Baskin Kadri med, har Rudic med helt modsat. Lubjanic på egen hånd. Han har tynd afslutning. Ja, den sætter ikke om i hele kampen her, hvor at, der mangler lige en afgørende aflevering. Og så er der altså rigtig gode muligheder for Randers til at lukke den her Lubjanic. Og hvorfor går han selv på den her? Han har både Rudic og Kadri med sig. Ja, det er en kæmpe omstilling. Nej, det vil han ikke have med selv. Han kører der. Der var den så afleveringen til Baskin Kadri. Han ser, øj, og så ligger han direkte ind i skoene på Lubjanic. Og dermed får vi lukket kampen. For Tramberg, han har altså lavet nogle store brøler indtil videre den her første halvleg. Rudic videre. Øj, den kommer. Den kommer videre til Lubjanic. Flot aflevering. Eller så afslutning og 1-1. Og igen kommer det efter en kæmpe fejl. Det der var ikke godt til Tverskov opspillet. Djurdjic tager Zappa Lubjanic med. Kommer ud i en spidsvinkel. Og lige på Grydebust. Og han har vist mange gange i den her sæson, at der skal meget. Macau går altså ind med rå styrke. Og så går det modsat. Lubjanic over venstre siden. Lubjanic er stadigvæk på tværs. Og en stolpe. Og der Maxen over målet. Led 2 i det næste. Det er det rigtige løb. Patrick lægger trykket centralt. Vi løser det meget godt, det her omled i farten. Lubjanic ind og afslut. Den holder Mikkel Andersen. Lauenborg ved at drible sig i problemer. Den får han så driblet sig ud af. Ja. Så kan Randers komme i en god situation her. Lubjanic. Stærkt. Stærkt Mikkel Andersen. Ja, det er igen. Lubjanic lynhurtig spiller over for Kalstrup. Afslutning med øjebenet, den bliver rettet af. Og godt målmandsspil af Jovanovic. Der får han jo helt. Det er selvfølgelig smart, når du støtter dig med. Ja, det er stærkt. Lubjanic løber fra Sarna. Lubjanic afslutter. Ej, han skal spille. Ej, hvor skal han spille den? Nej, med højreben. Han har to spil. Jojoj, Simon Kroen, der dummer sig. Så er der muligheder her til Randers. Zappa ligger den ind foran, og så er der udlignet. Det er et glimrende oplæg. Og første sæson. Det er til Kortsmar. Der har haft det svært, Ungarn. Ja. Oj, oj, oj. Ja, der giver altså en mulighed, stor mulighed til Randers, som han ikke rigtig får afsluttet på Lopsjanic. Vurderer det. Så er han nu ganske roligt. Halldorsson, god igangsætning igen. Igen må vi sige, at de hænger med mange folk. Her var det Rasmus Nissen, der mistede fodfæste mulighed til Randers. Det er Marion George. Godt lavet. Der er Zappa. Lubjanic, og spørgsmålet er, om ikke der er straffespark i den situation der. Det er godt lavet i hvert fald af Lubjanic. Ja, Tygård kan ikke se. Den kan ikke holde helt derinde. Kæmpe mulighed. Jeg skal lige finde ud af noget i pausen, der gør det endnu farligere. Kick off sides. Trækket bliver lidt akavet, men han har Kevin Convoy med, og tre mand i feltet at sigte efter. Lubjanic kan også trække ind selv. Afslutningen bliver... Godt læst, Inghardt. Det er Lubjanic godt lavet. Med en fin lille... Hold Sønderjyske ned omkring eget felt. Lubjanic over til sit venstre ben. Gjort det helt fint. Uha. Jakob Rine vil også gerne være med til det her med at... Og det er bolden til modstanderne. Afslutningen over mod det lange hjørne, og så kan han ikke... Rigtig hold fast i den derinde, Jakob Rine. Lubjanic. Part kommer han. 1-2 med Marvin Poirier, der plads udenom til Erik Marksen, hvis han ellers kan få bolden slået ind foran. Kæmpe, kæmpe mulighed der. Men det er for mange gange for Mathias Jensen, at det er sådan, at kun lige ved næsten. Ja, fin ting til gengæld fra Lubjanic. Der altså kan noget på egen hånd.